på en måde kan man sige, har bæredygtighed været sådan en del af Frits Hansen, uden man har snakket om det, eller uden man har vidst det, fordi det jo bare altid været måden, vi har gjort tingene på. I 2021, tror jeg var det, 22, begyndte man at kigge ind i, om man skulle formalisere det her bæredygtighedsarbejde mere. Der var ingen virksomheder, der er perfekte, men det var jo et fantastisk udgangspunkt med de her langvarige kvalitetsmøbler, som æstetisk bare holder, fordi de er smukke. Og der var for mig et meget naturligt første valg deltage i UN Global Compact. Rigtig meget af den impact, vi har på omverdenen, om den er positiv eller negativ, er virksomheder jo blinde for, fordi vi ikke har kigget på det før. Gør det, fordi at for at støtte op om et samfund, som har udfordringer i øjeblikket, når vi kigger rundt i verden. Om det er i Gaza, eller det er i Ukraine, eller hvor det ellers er. Jeg kan ikke rigtig se noget andet organ, der står for det, vi har behov for som verden, og det synes jeg også, at virksomheder skal bakke op om FN. Vi vokser op i en kommerciel økonomi, hvor vi holder tingene for os selv. Alt skal være hemmeligt, og vi konkurrerer mod hinanden, så lad os ikke fortælle så lidt som muligt. Den åbenhed, den kulturelle ændring er jo UN Global Compact er også en del af at sige, at I skal offentliggøre de her ting. Det skal ikke åbent, hvordan I måler på forskellige ting, og hvordan I ser jeres egne politikker og mitigation actions osv., så du kan ikke bare gemme det. Noget af det, jeg personligt får mest ud af i forhold til Global Compact, er at kigge ind i de her gamle konventioner, altså Rio, hvor man snakker om bæredygtig udvikling for første gang, og jeg synes, der er så meget inspiration at finde i de konventioner og de artikler og så videre stadigvæk. De giver mening i 48, og de giver endnu mere mening i dag. Ja. Vi har jo ligesom indarbejdet de 10 principper fra Global Compact ind i alt, hvad vi gør på tværs af hele vores værdikæde. Når vi flager, at vi har nogle bæredygtighedsambitioner, så burde man jo som kunde i forretningen, når man kommer ind i en Stark, også mærke, at ambitionen der kommer helt ned til sælgeren i vores forretning. Så her i Stark Group, så har vi bæredygtighedsambassadører i alle vores business units, som ligesom får omsat bæredygtighed til operationel bæredygtighed nede i forretningen. Og det er 3% af vores totale medarbejderstab på 22.000, der her i 2024 skal have den her bæredygtighedsuddannelse som bæredygtighedsspecialist. Når vi har for eksempel deltaget i de her Climate Accelerator-programmer og på Human Rights Accelerator-programmet, så har det været på et strategisk niveau, hvor vi har brugt det til at få kompetenceudviklingen og virkelig forstå, hvad er det for et framework, man skal arbejde ind i. Alt, hvad vi får med fra UN Global Compact, det er jo indarbejdet i de processer, der så er kørt helt ned til forretningsniveau. Det var på det tidspunkt, hvor vi var committed til Science-Based Targets, og vi gerne ville få vores targets valideret. Og så var det faktisk helt perfekt timing i forhold til, at vi fik kompetenceudvikling, vi fik mulighed gennem forløbet at få en health check på vores scope 1, 2 og 3 beregninger. Og så fik vi også ligesom en roadmap, og det holdt fokus på simpelthen at køre processen helt til, at vi kunne indlevere vores targets til submission i Science-Based Targets, og endelig også få dem godkendt. Så det var en super hjælpende hånd. Vi har vores Supplier Code of Conduct, hvor vi anbefaler, at de er en del af UN Global Compact, fordi vi kan jo godt se, at det at have virksomheder i vores værdikæde, som har de samme ambitioner, det er meget, meget lettere, fordi så løfter vi i samlet flok. Og vi kan ikke leve op til alle vores forpligtelser, hvis ikke resten af værdikæden gør deres. Så vi har det ikke som hårdt krav, men de skal som minimum efterleve de 10 principper. Coffee by Storm er jo en virksomhed, som leverer komplette kaffeløsninger til virksomheder. Vi har arbejdet i flere år med bæredygtighed med udgangspunkt i FN's principper for menneskerettigheder og erhverv og OECD's retningslinjer for internationale virksomheder. For 11 år siden, der talte man jo ikke om bæredygtighed på den måde. Der var det jo mere et spørgsmål om at være ansvarlig og være ordentlig. Og for 11 år siden var vi også en iværksættervirksomhed, og for enhver iværksættervirksomhed, så gælder det jo om at få en etableret virksomhed og gøre den lønsom. Vi ønskede at komme videre
og vi ønsker at dygtiggøre os, vi lærer noget mere, vi ønsker at være en del af et større netværk. Og derfor så var det naturligt for os at søge om optagelse i Global Compact. Vi er i forvejen medlem af Dansk Kaffealliance under etisk handel, hvor vi også plejer netværk med virksomheder, der ligner os. Jeg tror, at vi kan lære af hinanden. Vi har været meget grundige omkring vores indvirkningsanalyse. Og jeg synes også, det har været det svære at sige, hvordan starter man egentlig op på det her? Hvad er det, der er væsentligt, og hvad er det, der er uvæsentligt? Og det er i hvert fald et område, som vi godt kunne tænke os at bidrage med. Når jeg sådan tænker over det, så tror jeg faktisk, det er en kæmpe styrke, at man kan samles i forskellige brancher, på tværs af brancherne, og være ærlig omkring de problemstillinger, man har. For det tror jeg er vigtigt, og det tror jeg også, at vi kommer til at sætte pris på.